Så kom de nye Apple-produkter. Der kom en ny iPhone, der kom en ny Apple TV, og der kom en nyt Apple Watch. Jeg har været en tur forbi Apple og fået produkter med til test samt lidt tilbehør, og jeg synes, I skal være med til at unboxe dem her. Så lad os starte med det, jeg nok tror er det mest spændende, nemlig iPhone'en. Så læg mig det. Læg mig det. Den nye iPhone er... Det er plusmodellen, den her. Det er en 256 GB version. Og jeg har vist nok fået en rosa i farven her. Lad os se engang. Nogen kan sikkert det her meget mere elegant. Jeg er lidt mere voldelig i min tiltræden til at få plastikken af sådan nogle her. Den nye iPhone Plus er... Tada! På vej ved pakken. Og ja, den ligner en iPhone. Hold. Her er min gamle iPhone, iPhone 7. Jeg kan lige prøve at tage den ud af coveret engang. Og her er den nye. Lad os lige tage foliet af her. Jeg har fået en rosa. Den passer selvfølgelig meget godt til det Apple Watch, som jeg render rundt med, også har en rosa kant. Nå, en rosa iPhone, som i øvrigt er helt magen til min gamle iPhone. Nå, på et tidspunkt så tester jeg naturligvis for at se, hvad forskellen er. Jeg ved dog allerede nu, at der er forskel på højtalerne i bunden. De skulle være større. Der er kommet 4 højtalere ind i den. Men ting som kamera er det samme. Størrelsen. Ja. Yeah. Samme. Tykkelsen. Ja, jeg kan ikke rigtig se forskel. Men derfor bliver det jo rigtig spændende at se, hvad der ender til at komme nyt i iPhone. Hvad er der mere i boksen? Stik, headset, kablet naturligvis med lightning stik, den lille berømte connector, som hvis du ikke har lightning, men har et headset med jackstik, så har du den med, og hvis du havde det i forvejen også smidt den væk, så har du den nu igen. De har en sted til at blive væk. Så er der selvfølgelig en hel masse lidt papir. De ligner faktisk lidt de der farverak, man får ned hos farvehandleren. Hvis du mangler æblestikket, så er det der. Nogle garantierklæringer. En lille dims til at åbne ind til SIM-kortet med. Og en beskrivelse af, hvordan man gør. Det er selvfølgelig altid rart at være teknisk kompetent. Og et lightning-kabel. Og det var det. Den nye iPhone. Unboxed. Og nu er du så i gang med testen. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg håber, at den er så god, som de påstår hos Apple. Det var iPhone. Lad os lige hoppe lidt videre og kigge på nogle af de andre produkter, jeg også har set frem til at kigge på her. Så. Det er med dig. Det nye Apple Watch har jeg også fået lov til at teste. Og lad os se en gang. Af med folien. Som jeg allerede nævnte før, det Apple Watch, jeg har i dag, det er rosa. Og Apple Watch serie 3 er navnet her. Meget spændende. Ud med det. Og ja, okay, synes jeg, det før lignede farveprøver fra en farvehandler, så er det stik. Her, hvordan tager remmen på en næse? Jeg har fået en rosa urrem. Det er helt fantastisk. Og ja, en rosa ur. Lad os se engang. Jeg må kun piltage i det her. Ja, ja. Det er meget, meget fin måde. Meget nisig måde, de har gjort det på. Det nye Apple Watch
er ikke, som jeg har set det på spekslen indtil videre, så særlig forskellig fra det gamle. Det ligner det jo også til forveksling. Det er fuldkommen samme casing. I det her tilfælde faktisk også samme farve. De har... Jeg ved, de har kommet nogle nye ting i det, som i barometer og bedre processer og sådan noget. Det er jo noget, det jeg skal til at teste. Som jeg sagde, der var papirer, manualer, en urrem. Endnu et stik. Det kan man vel i bund og grund aldrig få for mange af. Og en trådløs oplader til dit ur. Nå ja, det er det, jeg faktisk skal sige før. Det er jo en af de ting, der er nye ved den nye iPhone. Den understøtter trådløs opladning. Det glæder jeg mig rigtig meget til at teste også. Der er ikke nogen trådløs oplader med, men det løser vi nok også. Det var den nye Apple Watch Series 3. Det må vi gøre. Må lige have en seriøs snak med Apple omkring de farver, de vælger i deres produkter. De lancerede også nyt Apple TV. Så lad os lige prøve at se, hvad den æske indeholder her engang. Ja, et eller andet ved at rive kastning af de her pakker, det er helt fenomenalt fantastisk. Og Apple får altså rigtig mange point på måden, de pakker ting ind på. Der er virkelig luksus over deres indpakninger. Okay. Det første jeg ser, det er så deres fjernbetjening. Den ligner jo forveksling fra 4. generation af Apple TV. Der står det. 4K hedder det her. Selvfølgelig fordi det så undersøger 4K. Fjernbetjening. Der er kommet en lille ring rundt om menuknappen, den er blevet hævet, kan jeg mærke. Ellers så ligner den til forveksling. Apple TV'et i sig selv. Et eller andet sted så er det jo lidt forvirrende, man kalder det Apple TV, for det er jo ikke i min klassiske forstand ikke en TV, det her. Det er en boks, der gør, at mit TV kan vise noget andet indhold. Men pyt nu være med det. Og en sort kant rundt om en sort boks. Fantastisk. Det er Apple TV i al sin lysende enkelhed. Der er netværksindgang, der er HDMI-stik og der er strømkabel. Og så har vi lavet boksen her. Vi har det nødvendige strømkabel. Og manualer. Et lightning stik. Og nu kan du selvfølgelig spørge dig selv, hvorfor skal du bruge et lightning stik? Jo, det skal du få opladet din fjernbetjening. Hvilket jeg fandt ud af på mit 4. generations TV, da den lige pludselig holdt op med at virke. Jeg tænkte, hvordan søren sætter nyt batteri i den. Det gjorde jeg så heller ikke. Jeg skulle oplade den. Og det var det. Lidt sjovt. På den sidste model, der var der faktisk en håndledsstrap til den her. Det har de så åbenbart valgt at droppe i år, mindre jeg. Ja. Ingen. Så det var så Apple TV'et. Det glæder jeg faktisk også af mig til. Jeg så det derovre i London, hvor jeg lige har været henne. Og det er nogle fantastiske muligheder, det nye 4K giver, hvis man har et fjernsyn, der understøtter 4K. Jeg fik også, og det kan måske hjælpe lidt på iPhone, et cover. Så er vi på nogle romanser, jeg har det over, men jeg er altid lidt forvirret over, hvordan jeg åbner sådan der. Et nyt sort lædercover. Altid rart til din iPhone. Det gør den væsentligt nemmere at holde på, hvis du spørger mig. Så hvis du ikke allerede har et cover til din iPhone, så kan jeg på det varmeste anbefale dig. Og hvad jeg synes, der er vigtigt, når man nu skal rende rundt med et Apple Watch, er det lyserim, ikke nødvendigvis er lyserød. Det er altså den forkert. Der. Vi gør den lidt mindre. Og ser, så skulle der være mulighed for at komme til det. Så. Og igen masser af papir til en urrem. Fantastisk. Ah,
en sort burde. Sådan. Mere plads i det. Ja. Ja. Det gør den jo altså lidt kønnere, den her. Så det vil jeg arbejde med at prøve at få skiftet urremmen ud til den her sorte her. Så. Men det var så de nye produkter fra Apple i den her omgang. Senere på året, så kommer der også den nye iPhone 10, som jeg glæder mig meget til, som jo angiveligvis ser lidt anderledes ud. Men altså, jeg går lige over i bunkerne her. Ny iPhone. Ikke at forveksle med den gamle. Et nyt Apple Watch. Og et nyt Apple TV. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme med at teste. Tak fordi I så med.